Ja, og så er det Jesper Nybo igen, sammen med MHK, Monika, ja, MHK, og nu hopper vi ud af sengen, prøv når vi skal i gang med noget ark. Og jeg kan se, der blev en sat vindue i, det har jeg faktisk selv gjort off cam. Jeg mangler bare lidt to, men jeg tænkte, vinduer det var ikke noget, der var interessant at se efter, hvordan man lavede det. Så der tænkte jeg, det gør jeg off cam, og jeg har også sat, lampe op, i stedet for sådan nogle fakler, der bruger mega meget træ, eller... Bruger i det mindste træ. Okay, der gad den godt lukke. Tryk lige, hvorfor den ikke gad lukke. Det var underligt. Okay, der er 56 brændstof nu. Det var godt nok. Så har jeg ikke. Der skete en katastrofe, også. Der skete fuldstændig en katastrofe. Vi havde faktisk risikeret. Vi miste... Var det ikke hele huset næsten? Jo, hele huset på nær... Hvad hedder det? Væggene. Hele huset på nær væggen. Det er jo helt sindssygt. Men morgen kunne have været så hurtigt, og så bygge det hele op igen. Og så har jeg så installeret strømmen her igen. Dem her, som I så, jeg lavede i sidste episode. Dem har jeg så bare lige sat op igen. Sådan. Det kan godt være, at de ikke står helt ens. Det ved jeg ikke, men det går nok. Var det noget med, du havde en gave til mig? Ja, jeg har tre gaver. Og du skal vælge én gave af dem. Du har tre gaver, og jeg skal vælge én gave? Ja. Nej, hvor spændende. Jeg vil vise vej. Okay, okay, så går jeg ud til den ene side. Okay. Sådan der. Er det klar? Og her har vi også fået sat lys op ude. Jeg skal lige have sat den på lav. Jeg forstår ikke lige, hvorfor de altid går på høj. Det er lidt træls faktisk, på at når de er på høj, så er det så kraftigt hvidt lys. Sådan der. På lav. Så står det lav. Fantastisk. Er klar? Ja. Okay. Vi skal herover. Okay. Nej, hvem har fået bygget det der? Det her er storhed. Ja? Det har jeg bygget. Nå, hvad er det til? Til dyre. Nå, det er en lade af en art. Ja. Ja? Er klar til at komme indenfor? Hvad er der? Jeg skal okay. Da se laden. Åh, stort. Nej, er de gaver der, om vælger en af? Ja. Jeg tror godt, du ved, hvad jeg vælger. Den her, det er en pige. Og de her to, de drenge. Og jeg ved godt, hvad for en gave du vil vælge. Men, se det. Jeg tror, det bliver Arte Davidsen. Okay. Det tror jeg. Så skal vi lige have navngivet. Værsgo, skat. Hvad så? Når du er færdig, så... Jeg skal lige navngive den. Den skal hedde Bølle. Bølle. Det er Bølle, det her. Og til Davis, det er det med en Bølle. Yes, Bølle, og det er JP. Seriøst, mener du? Har du sat sadel på os? Ja. Vildt. Så bliver det ikke en bedre gave. Det her, det er bare drømmen at flyve på en Arte Davis. Lidt langsom, men alligevel. Jeg har også haft en Arte Davis før, men altså den her. Det er en gave. Og den hedder Bølle. Den er altså godt nok flot. Jeg sagde jo, du er lidt glad. Det er jeg også. Jeg er rigtig glad. Tusind mange tak. Hvor blev du af? Det var så lidt, ja. Mange tak. Det var så lidt. Åh, der er sådan en grøn en der, den skal vi lige have. Men det vi skal lave i det her afsnit her, ikke også? Er det ikke meget simpelt, skat? Jo. Der var lagspace. Jeg forstår ikke, hvorfor der er lagspace. Nej, det forstår jeg heller ikke. Det er en gang imellem. Jeg... Nå, den tager du den grønne. Okay, det er helt i orden. Jeg vil lige se, hvad der er inde i. Ah, jeg var også først. Okay, det må du gerne tage. Det kan vi jo bruge det hele. Okay. Men jeg forstår ikke helt, hvorfor der er lagspace her i... Nu har jeg prøvet at stille lidt med grafikken og alt muligt. Selvom man stiller lidt ned, så er der ikke sådan lidt lag space engang imellem. Jeg forstår det ikke. Under ingen omstændigheder, jeg forstår det ikke. Om en FPS, der ligger på 120 lige nu, så jeg forstår det ikke. Jeg er helt blanke ved det der. Men det vi skal have i den her episode her, vi skal have bygget en stor mur. Jeg regner med, at vi skal lave en mur rundt om. Ej, det er også blevet... Hvem har bygget tømmerfloder? Altså, jeg har bygget den ene. Og så har Rasmus bygget den anden. Der er også bygget noget herhen. Ej, han er kommet godt i gang. Tror du, jeg må gå ind og se? Er han på serveren? Det ved jeg ikke. Er han hjemme? Der er ingen. Jeg ved ikke, om han er på serveren.
Men hvis han var, så kunne jeg have spurgt, om jeg lige måtte gå ind og se hans nye bitte skur der, eller hvad det er. Er det ligesom, er det, det er vel en lade af en art også, ikke? Det tror jeg. Det tror jeg også. Det ser okay ud. Men vi skal i hvert fald i gang med at bygge de der væg der. Og så tænker jeg bare, at vi skaffer ressourcerne og får bygget en masse ting der. Er det ikke sådan, vi gør, skat? Jo. Vi skaffer, vi skal lige huske noget. Vi skal have sat sådan en herop. Det er fordi, vi, dengang hvor at, hvad var det var? Jo, vores serveren, den, eller ikke serveren. Vores hus, det blev smadret. Der endte det simpelthen med, at vi mistede en af os træhorn. Den der, der skulle kaldes navn. Og det er så lidt svært, på når vi har mistet et træhorn, vi skulle have kaldt et navn. Så vi ved ikke efter, hvad vi skriver her på. Men det må jeg lige finde ud af. Så må jeg bare lige kalde den et navn. Mistede du dit, eller har du så ikke dit træhorn? Det er, altså jeg har stadig mit derinde i laden. Nå, okay. Jeg sætter den her gravsten herhen. Ved siden af. Den kommer til at stå. Okay, vi sætter den lidt lige ud efter. Det synes jeg, det ser lidt bedst ud. Så skal vi lige se. Og så et stykke ud. Hvad kalder vi den? Hvad skal vi sige, den hed? Var det en han eller hun, det kan jeg ikke huske? Jeg mener faktisk, det var en pige. Okay. Rip. Hvad skal vi sige, den hed? Vi bliver nødt til at finde på et eller andet navn til en. Jeg ved ikke. Line. Nej, Line, har du en fugl, der hedder ikke sådan? Line. Det kan jeg ikke huske. Det kan du da se. Det kan jeg ikke, når jeg vil skrive. Så kan jeg ikke lige kigge. Nej, tænke. Vi skriver Mette. Rip Mette. Så kaldte vi det der træhorn, der er død. Det skulle have heddet Mette. Så nu har vi Rip. Narko, hvad var det var? Det kan jeg ikke huske. Jo, det var også et træhorn. Vi har to døde træhorn. Det er godt nok sørgeligt. Men vi samler lige de materialer ind der, og så ses vi bare lige om et øjeblik. Hvad er det, der smidt her? Nå, sådan frugter. Hey, jo, vi ses. Så er vi jo tilbage igen. Yes, og vi har fået skaffet nogle ressourcer her. Så hvis, skulle vi sige, jeg tog fundamenter, så tog du væg? Ja. Synes jeg også. Hvor højt skal det op? Jeg tror, vi tager... Tror du ikke, det er svært 3 høj, når det er en mur? Okay, okay, det der, det er dumt. Jeg kan ikke løfte alt det der. Hvis jeg smider det der og det der. Er der mere? Den der. Den skal jeg lige have derinde. Også det der, det der. Så nu burde jeg jo godt kunne. Jeg lige se. Det kan jeg også godt. Det går lige. Hvor skal vi starte vores mur hen? Tror du, vi skal tage vores nabos hus med? Ja, det tror jeg, sådan han også bliver egentlig sikker. Jeg ved ikke, om vi starter den herover på den anden side, så vi har det her havneområde her. Jo, så starter den herover. Jeg starter med at sætte den, eller sætte det her, eller sætte det ned heroverfra. Ja. Du starter, skal vi sige, der. Du kan godt se den, ikke også? Lige et øjeblik. Okay, det her, det, hvorhenne? Det her, det er det gamle system, det er svært. Åh, der. Og det var 3 op. Lige præcis. Ej, den der, den overlapper. Det tror jeg. Det kan godt være, at du kan sætte væk på alligevel. Det ved jeg faktisk ikke. Jeg tror bare, jeg fjerner den, og så sætter jeg en ny. Og vær sikker. Tror ikke, det er en god idé? Jo. Hvad har du også lavet sådan med port og sådan noget? Nej, men jeg har ikke... Jeg fik ikke lavet porten. Nå, okay. Men det må bare lige få lavet. Det er bare sådan, hvor den cirka skulle være henne. Ja. Nej, der er altså så mange dodoer her. Åh, prøv lige at se, har du set den der dodo herhen, der er grøn og rød? Åh, den er flot. Den er også lidt orange. Ja. Den er level 290. Seriøst? Ja. 290 dodo. Skal vi tæmme den? Ej, det ved jeg ikke. Jeg ved ikke, om den er så meget ved. Det tror jeg ikke, nej. Det ser underligt ud. Hvis du kommer herom på den anden side, kan du så se sådan noget rødt noget på muren? Ja. Hvad er det lige for noget? Tror du ikke, det er solen? Det ser mega mærkeligt ud. Det er også på den anden side. Ej, det ser underligt ud. Det ligner, det er blevet malet. Okay, vi har en malet mur. Skal vi ikke bare sige det? Jo. Jeg tænker, vi skal have en port ind her. Jeg kan ikke huske, hvor stor den er. Jeg vender lige tilbage, lige snart vi lige har fået lavet en port. Det synes jeg, det er en rimelig god idé. Er ikke det?
Jo. Ja, okay. Vi ses om et øjeblik. Så er vi simpelthen tilbage igen. Og vi har fået lavet en port. Vi tænkte, det skulle være en jernport. Fordi det kunne se udmærket ud. Nu skal jeg lige se, om vi kan få den til at sidde ind i det der. Åh, det ser da okay ud, gør ikke? Jo. Yes, og så skal vi bare lige have sat lågen i. Åbner nu, Alena. Den åbner ud af. Det bliver da ikke meget bedre at gøre. Nej, det ser mega godt ud. Det synes jeg også. Du skal bare lige have sat flere af dem her ned i. Og skat, der var en gave mere, når du engang har tid. Var der en gave mere? Ja. Okay, det skal jeg lige se, når det er. Den passe. Hvor er den gave hen? Den skal jeg lige se. Den her vej. Det er sjovt, jeg ikke har opdaget den. Det er fordi, den er gemt lidt. Hvorhen er du? Ja, lige der var du. Der. Nå, den er... Det er sjovt, jeg ikke har set den. Jeg har været hen og kigge på den der. Ej, den er så sød. Og den er 10 levels op. Men du kan vælge mellem den der, eller den her hvide en herinde. Sort og hvide, tror jeg. Åh, må jeg gerne få den sorte og hvide? Den er ekstremt flot. Mm, det må du gerne. Så tager jeg den. Nej, hvor er den sød. Så du lige det? Den ligger på ryggen. Ja, nu har jeg den. Nej, hvor den sød. Ej, hvor den rigtig sød. Jeg har en kat på skulderen. Og så den blå øjne. Ja, vi glemte der at give den et navn. Ja. Og vi skal videre med os vægkagen. Ja, det er en god idé. Yes. Tror du ikke, vi har vendt det forkerte indtil sådan... Tror ikke, det skulle være det ud af? Nej, den. Det kan jeg ikke, for den tager sig selv. Okay, men det er fint nu. Jeg tror, at det går. Eller så kunne jeg jo også bare have sagt det noget før til dig, ikke også? Jo. Ja, så den havde stået rigtigt. Men se, de sætter sig sådan. Lige med, hvordan man gør det. Og den hele, den har været på. Så hvis den går dertil, tror jeg. Nu skal jeg lige se, når du får bygget væg hen. Hvor langt den kommer til at gå ind i den anden. Om den vil dække nok, eller så skal vi have den et tak længere ind. Jeg ved ikke om det er ligesom jeg kan få den tak længere ind. Det er ikke nødvendigt. Nej, det var det da. Hvorfor det? Sådan, vi dækker det sidste stykke derop. Okay, men det kan vi bare gøre sådan her. Der! Så kan du bare bygge væg oven på den der. Bare to op. Sådan der. Så kan folk kigge ind her. Jamen. Kan de godt kravle ud? Nej, du kan ikke kravle ud. Det tror jeg ikke. Jeg prøver lige. Nej, det kan man ikke. Okay. Man kan ikke kravle ud der. Og så tror jeg, vi skal... Nå, det er ikke også. Så tror jeg, vi skal sætte pigger ovenpå eller sådan noget. Ovenpå? Ja. Nå, op med henne. Jeg tænker lidt, hvis vi sætter en loftplade på, ikke også? Mhm. Og så sætter pigger ovenpå den. Nå ja, det kunne man jo. Men det er jo ikke ensbetydende med, at vi skal have gjort det i dag med at sætte pigger ovenpå. Nej. Jeg tænker også lidt herude ved havnen, der skal vi også have lavet, så der er en stor port, der kan åbne til skibet. Ja, det kunne være en god idé. Ja, så man kunne få den her ind. Ja. Jeg ved ikke lige, om vi bare starter med at så bygge væggen hen, eller tror du, vi skal få lavet den port der? Det ved jeg ikke. Det var jo sådan set væg, vi skulle lave. Hvis det er herhen, den skal gå til. Synes du det? Den skal herind til. Så sætter vi selvfølgelig pigger op i toppen, eller der? Ja. Vi kan prøve. Ja, lad os prøve det. Okay, så render jeg lige hen og får den her til at snappe med de andre. Så bare starter den herindfra og fortsætter herindfra. Sådan der. Og nu tog jeg et stykke kød. Det kan man også godt. Nu står jeg oven på den her. Hvad så i næste afsnit? I næste afsnit, hvad skal vi lave der, når det engang er? Nu bliver det her, det bliver jo sådan set bare et byggeafsnit. Men så tænker jeg på, om vi skal ud og tæmme lidt dyr. Ved du hvad for et dyr, jeg faktisk gerne ville, eller har haft lyst til at tæmme i? Jeg ved ikke, hvor længe. Nej. Det er sådan en af de der, hvad de hedder? De hedder noget sjovt. Noget sjovt? Ja, jeg kan ikke.
Det er dem der med en ørnehoved og så en løve afdel. Nå. Jeg ved ikke hvad det er for en du snakker om, jeg kan bare ikke huske hvad de hedder. Okay, du kan heller ikke huske hvad de hedder. Nej. Okay, det er i orden. Men det er i hvert fald sådan en dyr jeg tænker lidt vi skal have. Ja, i næste afsnit. Måske skal vi i hvert fald, vi skal have lavet nogle, så skal vi i hvert fald gøre godt og grundigt klar til næste afsnit, hvor vi får lavet noget bedøvelse og sådan noget. Ja. Tror du, jeg skal tage en lidt længere ud til vandet, så den er fuldt vand rundt, eller? Pas. Ej, det ved jeg ikke, fordi vi har jo heller ikke aftalt med ham, om han vil have dækket hans hus ind. Nej. Så jeg ved ikke lige, hvordan vi gør det her. Vi kan bare prøve at gøre, så må vi lave det om, hvis at det vil han ikke, så må vi lave det om. Ikke også? Jo. Jeg tror lige, at vi får sat den sidste række fundamenter herind, og så ses vi igen lige om lidt. Velkommen tilbage, boys. Så er vi simpelthen snart færdige med det hele. Og lige en ekstra ting, vi fik lavet. Vi fik lige lavet en sadel til det her træhorn her. Sådan der. Så har Sabine fået sadel på. Jeg tror, det er det, der står. Okay. Sabine, eller sådan noget. Se, vi er kommet så langt. Det så I allerede i starten, gør I ikke? Jo, I så, vi var ved at lave alt det der. Nu kan I se, vi er simpelthen kommet hele vejen herind. Det er luksus. Det vi så mangler, det er, at vi skal have sat pigger derop hele vejen rundt selvfølgelig. Og vi skal også have sat flere vægge på her. Her er vi ikke helt færdige nu, men det var på grund af, at jeg skulle lige have lavet sådan en port her. Og det gik ikke så godt. Det gjorde så nu. Nu er den i hvert fald lavet. Og den er klar. Kører klar det hele. Ja tak. Så der er port på, så skal vi bare have fyret nogle dejlige vægge på. Så vi kan få den her mur her lavet færdig. Det bliver luksus. Muren bliver færdig, men mangler bare pikkerne. Dem skal vi også have lavet nogle af. Og det bliver muligvis... Jeg er ikke sikker på, om det bliver jernpikke. Jernpikke vil vi allerhelst have, men det kræver meget jern, og vi har ikke så meget jern lige nu. Mangler du en mur? Ja, ja. Mm. Hvad sagde du? Ja. Ah, okay. Okay, okay. Det er også helt jorden. Og jeg har været ude at træne bølle lidt. Den er i level 88 nu. Det er fantastisk. Så kan I lige se dens overpower-system her. Eller overpower. Den får alt muligt lækkert også. Den har så meget liv. Det er luksus. Stamina har en... Den kunne godt have haft mere. Ilt. Det er lidt irrelevant på en fugl. Medmindre den falder om i en sø eller sådan noget. Mad. Der har en masse vægt. Der kunne godt bruge noget mere. Og nærkamp. Det er jo sådan sat her på serveren, at nærkamp, den er rimelig højt sat til alle tæmmede dyr. Ikke til ikke tæmmede dyr. Det er fordi man kommer op i mange levels, så handler det jo om, at man skal udnytte dem bedst muligt. Og det er jo selvfølgelig ved at give den noget ekstra liv, når nærkamp er højt i forvejen. Og så moving speed, den er også kommet lidt op. Men den har det godt, og jeg ved ikke, om der er så meget mere at sige om den fugl der. Træhornet, der er det også rigtig, rigtig godt. Jeg har ikke prøvet det endnu. Nu prøvede jeg. Så kan vi lige rende rundt på et træhorn. Jeg rider på et træhorn. Skat, jeg rider på et træhorn. Woo. Jeg rider på et træhorn. Jeg kan desværre ikke komme derop, kan jeg se. Den kan ikke gå op ad bjerg. Hvor er du? Træhornet kan ikke gå op ad bjerg. Hvor er du henne? Jeg rider på et træhorn. Lige her. Kan jeg skubbe det væk? Prøv lige, må jeg se, om jeg kan skubbe det væk? Kan jeg ikke skubbe det væk? Stå stille. Det kan jeg ikke. Jeg kan ikke engang skubbe det væk. Okay. Ej, der kommer en på en skilt. Hey, han er inde. Ej, kan han lige tage for noget tøj på? Det der skal vi ikke se på. Det kigger man ikke på. Kan du lige komme ind en tøj derinde? Prøv lige at sige det. Kan du lige komme ind noget tøj derinde, Marker? Hallo? Er der lyd igennem? Kan du lige komme ind noget tøj, Marker? Det gør jeg. Luksus. Hvad så, hvad var vi skulle have lavet nu? Nu skal vi have samlet ind og få lavet en masse pigger. Det synes jeg, vi skal have gjort. Så vi får sat pigger hele vejen rundt deroppe ovenpå. Er vi færdige med muren indtaget? Ellers, ud over det. Ja. Det tror jeg. Mm. Det er jo godt nok. Tror ikke, der skal være... Nej, okay.
Nu får vi samlet ind og få lavet en masse pikker. De bliver... Skal vi lave dem ud af jern, skat? Er det det, vi gør? Vi har jo ikke... Jern eller sten? Vi ser på det. Man ja. Hænger... Det hedder jern eller træ. Det er ikke engang sten. Der er ingen stenpikker. Nej, jern eller træ. Der er jern eller træ. Lige præcis. Så tror jeg, at jeg tager jern. Ja, det er sådan, vi gør. Jeg vil bare sige, at vi vender tilbage lige snart, vi har fået lavet en... Ja, en ordentlig stak jernpikke til at få sat op. Er det ikke sådan, vi gør, skat? Jo. Så må jeg lige hygge jer. Det tager kun et blink derfra med. Hey, hvad så? Så er vi tilbage? Ja. Det var godt, du kunne sige noget. Ja. Ja, du sagde noget til mig. Fedt. Og din har en der nissehue på. Har min det? Hvad for en? Ej, hvorfor? Nej, den døde, dengang jeg mistede fuglen. Min. Nej, jeg har mistet min fugl. jeg har mistet det hele. Hey, vi skal lave to gravsten. En, hvor fuglen er på, og den anden med den anden. Åh, oh, en skildpadde. En skildpadde. Skat, der er en skildpadde efter mig. Igen. Den er bare ude i vandet. Det sker bare hele tiden. Vi skal have sat de pigge op, og det er det, vi skal, ikke også? Jeg er bag dig. Ja. Har du set mig? Ja, du er bare så lille, men jeg kan se dig. Hvorfor er der nissehue på os? Du er nissehue, vil du have et nissehue? Jeg vil gerne have nissehue på. Så kan du tage fra dyrene derinde. Nej, nej, de må godt beholde dem. Fordi jul er jo sådan set overstået. Jeg ved ikke lige, hvorfor Ark ikke har fået opdateret det endnu, så jul forsvandt. Men som sagt, jeg mistede min fugl til alle mulige mærkelige dyr. Det er ikke fedt. Det er ikke fedt. Men det skete, det var fordi, jeg var lidt dum, og så lad være med at kigge på den stamina. Det var sådan meget dumt. Så ja, jeg står uden fugl igen. Det er luksus. Men altså, hvad kan jeg sige? Det er min egen dumme fejl, så må jeg jo selv tæmme en ny fugl. Ja. Det er godt, du er enig. Ja. Godt. Ah. Jeg håber altså, de her pigger her, det er nok til noget hen. Det finder vi ud af. Jeg håber også, du har nok derovre, eller så bliver jeg meget ked af igen, og så giver jeg dem til at græde alt muligt. Sådan der. Jeg kan vide, om det overhovedet er nok. Jeg kan jo ikke se det. Jeg kan ikke flyve og kigge, langt jeg er kommet, fordi fuglen er væk. Jeg var ved at træne fuglen, og så endte det med, at den døde. Det er jo træls. Til en raptor. Ja, men... du skal sige det ærligt, også? Den raptor der, den var total overpower. Det var en hero stop. Det var en alfa og alt muligt. Ej, ja, nej, okay. Det var bare en raptor. Men det var en psykopat-raptor. Okay, man kan ikke kravle igennem. Godt nok. Det, jeg synes virkelig, den raptor der, den var ond. Jeg havde løftet den op. Var godt i gang med, altså... I vil godt være til det, vi skal. Den gør det der med at slå, når de løfter op. Og hvad sker der så? Fuglen mister stamina. Og raptoren, den er helt blodig og alt muligt. Og så slår jeg til raptoren, og så dræber den mig. På to hug eller sådan. Jeg havde glemt at give min fugl nok liv. Det var ikke så godt. Nej. Det kan være, det bliver i næste episode, jeg bliver nødt til at tæmme fugl igen. Fordi jeg kan ikke leve uden sådan en lækker Artie Davis. Ja, det er altså ikke nok det her. Det er ked af at sige. Vi skal bruge mange, mange flere. Vi skal bare lave dem ud i træ. Nej, vi skal have dem i jern. Selvfølgelig skal vi det. Det er sådan det er. Det er sådan, vi gør det. Ej, jeg mangler... Hvad? Mange? 8 måske? 8? Gå ud fra, jeg mangler 8. Kan man gå på line her måske? Nej, jeg faldt ud. Det var lige ved. Jeg skulle godt lidt. Men den færdighed, han har ikke lært at gå på line endnu. Se, vores båd ligger fint til kaj herinde. Det er det, jeg er ikke særlig god til. Hvad? Nej, skat, hvordan er det, du ligger piger? Skulle jeg ikke gøre det på den måde, ligesom du har gjort derovre, eller hvad? Jo, men der kunne vi bare sætte væk. Men det ser godt nok ud. Så du kan bare fortsætte hen, hvor mange har du sat der? Er der 3, eller hvad? 2. Nå, okay, der er 2. Der var 3, så tænker jeg lige, det er bare frostmænden, ikke også? Men vi har stadigvæk jern til at smelte, så vi kan bare lige få lavet lidt flere. Kan vi ikke det? Tror du ikke, vi har nok jern til det? Ej, nej, ikke. Eller så skal vi ud og lede efter masse jern igen. Jeg kan godt være ærlig at sige, når man skal ud og rende efter jern hver gang, så tager det godt nok sin tid. Og få jern nok til at lave de her pigger her. Og især når de bruger 25 styks, eller styk jern per pig. Så tager det sin tid.
Og jeg tror faktisk, altså jeg er ked af at sige, men jeg tror vi skal ud efter endnu mere. Jeg kunne lave to pikker, og det er i hvert fald ikke nok til min side. Nu får vi se efter, hvor langt du kommer over på din. Ikke også, skat? Jamen, det går nok svært. Ja, kan vide, om der er nogen til at over os. Tror du det? Om middag, eller hvad? Ja. Det ved jeg ikke. Ikke sådan, som jeg sætter det, tror jeg ikke. Ikke sådan, som du sætter den. Sætter dem bare sådan en klokke oven i hinanden. Ja, det går nok tæt på. Bare giv dem et lille, sådan en lille, hvad kalder man det, mellemrummanart. Okay, gør jeg ikke også pik. Så skal vi se, kan vi have den der? Sådan der, det ser okay ud. Den står skæv og alt muligt. Men så hvis vi tager den der, så ser man det ikke sådan rigtigt. Okay, jeg mangler højst 5. Ej, okay, 6 måske. 6 pikker eller 7. Eller 8 eller 12. Jeg ved det ikke. Det er nok 6, 7, måske 8. Jeg ved det ikke. 6, 7. Omkring. Så skat, vi skal nok lave flere pikker. Det er et godt mellemrum, du har deroppe. Jeg skal lige se, om man kan komme igennem det. Hvad for mellemrum? Mellemrum mellem pikkerne. Er det for langt? Det er det, jeg ser efter. Hvorhen? Kan man komme under der? Ja, her. Nej, hvor man kan hen? Ikke komme under. Det er perfekt. Hvad så her? Kan man komme igennem her? Det er lige hvad. Man kan ikke. Det er jo perfekt, det der. Der kunne man. Haha, jeg kunne bryde ind. Så nemmest vi gør, det er at fjerne den igen. Og så få delen fra den, og så se om du kan sætte en, der passer imellem dem. Skal jeg prøve at sætte den? Eller kan du? Jamen, så skal du også fjerne den anden. Nej, men prøv at se. Bare så godt som muligt imellem. Lige med den, sådan at kiggeren bare lige snitter hinanden, så mener jeg ikke, man kan være igennem. Eller... Nå. Ja, der så mener jeg ikke, man kan kravle igennem her. Nej, det kan man ikke. Men det var lige ved. Og der kan man heller ikke. Nej, slet ikke. Godt nok. Har du flere pikker? Ja, jeg har en tilbage. En tilbage? Okay, vi skal have lavet mega mange flere. Mega mange flere. Ja, prøv at vi skal have en hen her. Og så skal vi have den ned af bjerget heroppe. Og så derned. Det tror jeg, det gjorde ondt, det der, hvis det var virkeligheden. Kan man komme over her måske? Nej, okay, se, jeg skal simpelthen hele vejen udenom. Fordi vi har ikke fået lavet en havneport endnu, men det kommer. Det er kystbred, det er stranden. Altså, vi har lavet en dør ud til os, altså, vi er indhegning, og så har vi bare stranden der, og så kan vi bare sidde og slikke stol. Nej, sidde og slikke sol og alt muligt, slikke stol. Hvad sker der for det, mand? Nå, okay, men det kører nok. Ved I hvad, boys? Jeg tror, jeg vender tilbage, når vi har fået... alle de pikker, vi skal bruge. Tror ikke, det er en god idé, skat? Jo, sådan lige skal sidde og kigge på det. Ja, det kommer nok til at tage et godt stykke tid, men jeg håber da, det går rimeligt til. Så skal vi ikke bare sige, at vi ses om et øjeblik. Ved I hvad, I kan lige blinke med øjnene, så passer det garanteret. Hvad så, boys? Jeg synes lige, I skulle nyde den skønne natur, I kan se her. Alt det her, ikke også? Det er skov og buske. Og så er der sten og lidt jord. Og nu faldt jeg ud over en kant. Men det går nok. Fordi jeg løber videre og er klar. Der var jern der. Hvorfor har jeg rendt så langt? Hvad? Det var en mega lang go-tur alt muligt. Og så er der også sådan nogle kyllinger. Gås. Altså de der, som andre ville sige var dodoer. Men jeg siger kyllinger gåser. Der er en pelikan, som andre ville kalde noget andet. Og der var endnu en pelikan, som andre også ville kalde noget andet. Og det der, det er en kattekilling. Der skyder med et eller andet efter mig. Bare lige kattekilling. Det er jo ikke rart sådan noget der. Det må I bare være ærlige at sige. Det er ikke rart, at der er sådan en kattekilling, der skyder et eller andet grønt ud af munden. Det garanterer bare en hårbold. Det kan vi jo ikke gøre så meget ved. Det skal jo til en gang imellem. Total hopspace der, hvad skal der lige der? Okay, lad os komme videre i det skønne danske natur i Ark til Viber i Wall. Ej. Et vi kalder det
ikke et eon. Det må være en bæver. Det er en bæver. Ej, okay, okay. Det er et eon med fordele til at kan svømme meget hurtigt som en bæver. Godt. Så er vi enige. Så vil jeg bare sige, vi vender tilbage lige så snart vi har fået smeltet noget jern. Og det der, det tør jeg ved på, det gjorde ondt i virkeligheden. I må lige hygge jer midlertidigt. I kan lige nå at blinke med øjnene igen. Haha, der fik jeg. Blink med øjnene en gang mere, og så er vi færdige. Eller ikke færdige, men så har vi fået lavet alle de der pigger der. Hygge jer. Så er vi tilbage igen. Og nej, vi er ikke færdige endnu. Men jeg glemte lige noget vigtigt. Vi skal jo have sådan en her. Nej, vi skal have... Nu tog jeg tre. Vi skal kun have sådan... Fordi vi har jo to døde dyr. Bølle og kravle. Kravle, det var den jeg havde på skulderen. Bølle er den anden. Jeg ved godt at kravle ikke fik sit navn der, men jeg glemte det altså. Men nu skriver vi R-I-P B-Ø-L-L-E. Og det står med stort og udråbstegn, fordi det er bølle. Okay, man kan ikke skrive ø. Men det kan vi godt se. Det er bolle. Og nu skal vi simpelthen have det næste dyr. Det er kravle. Og ikke p, ikke pip, rip. Og det er kravle. K-R-E-V-L-E. Kravle. Tror jeg nok. Nu er det sådan, den staves. Okay, der står også krogle. Det er krogle. Nu har vi allerede 4 gravsten, og vi har lavt, så vi havde 10. Fordi vi ved, der er flere dyr, der dør undervejs. Men jeg har simpelthen fået lov af min kære MHK at tage den her og kalde den et fint navn. Et eller andet fint navn. Hvad skal den hedde? Herman. Jeg ved godt, det er en pige, men den hedder Herman. Der er altså også en dreng, der er indskudt. Nu hedder den her Herman. Det er faktisk allerede en dreng. Jeg troede, det var en pige. Men Herman er dyr, og det er mit dyr. Og nissehuen, den har vi ikke behov for. Kom så, Herman. Ja. Nissehuen gemmer vi i skabet, så har vi en til sommer, der holder os ørevarme. Og så må I lige hygge jer midlertidigt, så at vi kan se på at få lavet det der færdige, som vi er slummet fra. Hygge jer. Det bliver nok et lidt langt afsnit der. Vi ses. Hey yo boys, boys, boys. Hvad tror I vi har nu? Vi har pigger igen. Har vi ikke også, Kat? Jo. Vi skal ud og sætte de pigger på. Ja, og lad os håbe det er nok. Og der er nat og alt muligt, så jeg sætter lige noget gamma på. Det er så typisk. Sådan der. Ja, hvor du heldig var, du har en fugl. Ja. Du kan flyve. Nej, hvor fino. Nu render jeg op, og så sætter jeg de her pigger her på. Og så skal min person ind. Ham her, jeg ved ikke hvad det hedder. Ham her avataren her, eller ham her mennesket her. Så skal han ind og sove. Hvis det er nok. Det skal bare være nok. Det bliver det nødt til. Nødt til, nej. Nøden til. Okay. Sig, det er nok. Vi er der snart. Ja, det burde være nok. Og hvis du mangler, så har en ekstra kasse af. Hvordan gør det der langs kanten? Hvis jeg kan låne din fugl, så kan jeg lige gøre for dig. Ja, her. Hvor er du henne? Jeg har lige været sætte den sidst. Okay, hvis jeg render herind, så burde jeg ikke stille. Tidak. Sådan. Oh, nej, hvor fint. Er to pigger nok derhen eller hvad? Eller har du nogle flere? Ja, på fuglen. Okay. Ja, tak. Så skal vi have sat de sidste op herinde. Og så er der simpelthen kommet pigger hele vejen rundt. Så ingen dinoer kommer ind her. Så nemt i hvert fald. Okay, så skal vi have... Først der. Så skal vi se... Den er dernede. Okay. Lige har en her op også.
Det er lidt træls sted, men det bliver den nødt til. Desværre, Jesper. Sådan er det bare. Det her. Det styrer jeg bare slet ikke. Ej, hvad laver jeg? Pas den meget godt. Det tror jeg, jeg kan ikke se noget. Det ser sådan ud. Men jeg kan heller ikke se så meget på grund af det. Ja, det passer sådan. Okay, den skal bare lidt længere indad. Der er mand, det gør, der bliver to. Sådan der! Ja. Kan du så ikke lige rette nogle af de der steder der, hvor det ser ud som, man kan komme ind igennem? Jo, det kan jeg lige gøre med de sidste pikker. Fordi jeg tror nemlig, at der er en mulighed for at komme ind her. Hvis vi gør sådan her. Zumba. Vi tager noget zumba. Det er så sindssygt ud, det her. Zumba. Zumba. Okay, der var den åbning herover der selv voldsku. Er det den der, hvor man kom langt ind? Nej, det er ikke den. Okay. Er det den der så måske? Nej, det er heller ikke den. Okay. Er det en anden en? Er det den? Nej. Jeg kan ikke finde den der åbning der, man kom så langt ind under. Var det ikke den, vi rettede? Kan man gøre det her måske? Nej, heller ikke. Okay, men der skal vi alligevel lige have lavet et andet nummer snart. Så gør vi nemlig bare lige sådan her. Ja, tak. Så tager vi en mere sætter. Ja, det er fordi, så kan folk ikke bare lige komme... Jump men... Okay, det kan nok godt stadigvæk. Men det kan dinoerne ikke. Det er det vigtigste. Her er din fugl. Fuld stand, tak. Og den er ikke død. Overhovedet ikke endnu. Det er godt. Jeg har heller ikke forsultet den eller sådan noget. Nej, den har masser af mad på sig. Det er så sørgeligt, vi har mistet så mange dinoer. Du har. Nej. Okay. Narko, det var også to. Narko, det kan Mette. Jeg ikke huske, hvad det var for Mette. Noget. Hvem var det, der havde Mette? Det var dig. Og det var jeg for en. Det kan jeg ikke huske. Hvad dino det var. Okay. Bølle, det var nok til TV. Det var også dig. Som så hedder Bolle. Ved I hvad, boys? Det var sådan set alt for dette dejlige afsnit af Ark her. Så vil jeg starte med at lukke samtlige vinduer. Okay, du er allerede godt i gang. Okay. Jeg vil lukke samtlige vinduer, og så kan vi simpelthen få smidt vores avatar her i seng. Han har godt af at komme ind og få en lur. Det har han nemlig. Kan jeg ikke ramme den her? Nu har han ikke sovet i... Jeg ved ikke... Hvor lang tid. Sådan der. Er der flere vinduer der åben? Nej. Jo, ja. Og så døren. Sådan. Og så hopper vi i seng. Sådan der. Så tak fordi du lukkede døren. Du må hygge dig. I må hygge jer. Vi ses igen i næste afsnit. Håber jeg. Husk like og abonner for mere. Har du noget at sige? Det ligner bare sådan lidt på dig. Og hvis I husker at trykke på den lille ringklokke, så får I en lille besked hver evig eneste gang, der kommer en ny video op. Du sidder bare derovre og nikker. Har du noget at sige? Nej. Okay. Men ellers så må I bare hygge jer.